Okay, hvis du fik at vide, du havde 1K tilbage, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror jeg vil hæve lidt penge på min firmakonto, lidt ned og shoppe din kage, jeg altid har tænkt på. Vinket når jeg så min bager. Hallo, kagen er ny med 24 lag glasur på. Og jeg vil have den kage jeg elsker ved min side, køre ud mod vandet og ikke tage noget for givet. Og jeg vil ringe til gamle venner og kærester, fortælle at de har bagt mig til den jeg er. Kig mig lidt bagspejl og sige, hey det smager godt. Sæd tilbage, vinduet ned og volumen op. Jeg vil give en kiks, hvorfor jeg var her. Bare æde og nyde at det var jeg. Og jeg vil samle mine venner og familie op og køre videre ud mod vandet i en samlet flok. Så vil jeg tænke på om jeg har bagt nok igen til dem der har bagt så meget til mig af dem. Jeg vil parkere ovnen midt